Oppe i hospitalet, hvor Nøgle døde til fall damage. Altså, Jeg skal godt vide 500 kroner på det, det bliver et rigtig dårligt jump. Ja. Og hvad så? Men altså, jump. Men det er sjovt nok ikke, Stiles. Men det er sjovt at jump, ikke? Man kan altid kalde det jump, ikke? Så er det jump. Bro. Det er snikker bad med så, ikke bro. 10 mand i 5. Så er det jump. Det er snikker bad med så, bro. Altså. Jeg tror altså godt, jeg kan formå at punche over hospitalet her. Det er flot, men jeg er ikke redder, så lad mig det. Jamen, jeg dør ikke, bare roligt. Du er fucking KB-en. Jamen, du skal bare holde vagterne væk. Jeg skal nok give et KB-en. Jeg sponsor her. Jeg har KB-en. Altså, jeg har KB-en, og jeg kan være klar til at røve den. Der er 607 sekunder. Du skal holde vagterne væk, eller hvad siger du? Ej, nu dør Niklas Battle Pass. Vi skal ind i den der fucking... Og lyt, dreng, hvis vi ikke kommer ind i det der pis der, hvis vi ikke kommer ind i hospitalet, så jumper. Åh, Niklas Battle Pass er krasser sgu her, bro. Det er helt sikkert. Holy smokes, det ser godt ud. Dør du, Niklas? Ej, det gør han da godt nok, bro. Niklas! Løb! Dør Niklas! Og det er sikkert Niklas, der død, bro. Hvorfor kommer Niklas? Hvad laver du? Altså, Niklas, må jeg lige spørge dig, er du sådan Nej. læberne, siden du... Der er slægt, altså, Hvor hvor du lam, Niklas Niklas. død, bro. Du rent faktisk ryg på det der. Døde du, Niklas? Nu kommer du. Ja, jeg dør. Jeg dør. Ej, Niklas, han skal død der, bro. Du er så lam. Må jeg lige spørge... Ja, men lige spørge dig en gang. Jeg har faktisk lyst til at kigge dig. Hvad er det, jeg har sagt til dig 5 gange? Niklas, er du ikke time i jern til dem? Jo, indtil jeg hjælper ham på grund af. Hvor døde du henne? Jeg har en typ. Når han løb, så døde han sgu lige til ansætter, bro. Han døde ved trampolinen. Ved trampolinen? Hvordan kan man dø i trampolinen, hvis du er på vej ind til hospitalet? Bro, det snikker han folk, der skal ikke ind i hospitalet. Det er en ting, der er sikkert. Hvor var du så ind til Somalia, eller hvad? Nej, men jeg prøver at komme væk. Jamen, du er jo rent faktisk dårlig. Jeg har lige sagt til dig 5 gange. Jeg har lige sagt til dig 5 gange. Hvis ikke 6 gange. Så har jeg sagt det 7 gange, Nico. Hvem døde? Ja, Vi skal løbe. Åh, ja. Jeg håber faktisk, at du bliver kørt ned af en bus i morgen. Fuck. Øj, hvor er det godt. Åh, ja. Du er ikke så dum, Oliver.